Så du ham der var... Ja, han er... Ja, det var... Så! Er du altså selv under? Hej. Forbi. Er du klar på selfie? Tak. Hej. Jamen. Køb hus forbi. Goddag. Goddag, unge mand. Du sælger hus forbi. Jeg sælger hus forbi. Du får sgu lige en lille mønt til dig selv her. Det var mig, der er friske unge fyre som dig, der har lyst til at støtte nogle ældre herrer i en svær situation. Selvfølgelig. Hvordan kan det være, du sidder her? Jeg sidder her, fordi jeg blev voldtaget som lille. Okay. Så er jeg blevet voldtaget gennem resten af mit liv. Og i dag er det samfundet, som voldtager. Det er derfor, jeg sidder her og drikker øl. Øllen er de eneste, der ikke bliver voldtaget. Så må du sgu da lige få til en ekstra. Så skal du have det sidste eksempel. Tak skal du Det have. fortjener du. Får du en god dag, mand? I lige måde, unge. Køb hus forbi. Hejsa, Køb hus forbi. hvor står du herude? Jeg sidder og fryser. Sidder du og fryser? Jeg sidder og fryser, unge mand. Har du fået noget at spise? Jeg har ikke fået noget at spise. Hold da kæft, mand. Jeg har fået alkoholikerføde. Nå, men sagde, det er da ikke så godt, mand. Det mætter sgu ikke. Det mætter ikke. Hvad skal du med, og så kan jeg lige give en kop kaffe og noget frokost, og så kan vi måske få klippet det der hår. Tilbyder de at tage mig til frisøren? Men det vil jeg da gerne. Altså, du sidder her og fryser, det kan vi sgu ikke have. Kom, Det bare. lyder dejligt. Kom, skal jeg tage dine ting her, og så får du lige en hånd her. Ja. Kom bare. Skal du huske din pose her? Jeg skal have min pose. Kom bare. Goddag, kære tilhører. Velkommen til kort seminar om temaet social differentiering. Mit navn er Josef Hoffmann. Jeg kommer fra Institut für die Sozialforschung i Frankfurt am Main, ikke Frankfurt an der Oder. Vi skal snakke kort om en sekvens, som I har været vidne til, hvor at 4 forskellige personer kommer i kontakt med en hjemløs person. Men hvis vi skal tage udgangspunkt i teori omkring social differentiering, så kan man sige, at i den første sekvens, der bliver den hjemløse, hvor han bliver hundet, det er det udgangspunkt for en fastholdelse i det lag, som den hjemløse så befinder sig i, som er i bunden af samfundet. Når man snakker om social differentiering, kommer man hurtigt ind og snakker om de stratificerede samfund, som er struktureret hierarkisk, og magtstyringsfunktionerne er monopoliseret af en elite. Denne elite vil selv sagt gøre, hvad de kan for at fastholde sig selv i denne position, og det medbevirker også, at den hjemløse vil blive fastholdt i bunden af samfundet. I forhold til anden sekvens kan man sige, at i forhold til de her funktionssystemer i samfundet, så når der differentieres på den måde, der gør forenkles kommunikationen, og dermed bliver komplekse interaktionsmønstre pludselig mulige. Når vi betaler med penge, er vi for eksempel ligeglade med sælgerens moral eller personlige egenskaber. Og dermed bliver en overfladisk og friktionsløs kontakt mellem mange, endog helt fremmede mennesker mulig. Og denne kontakt vil tit have en meget overfladisk karakter. Det er tydeligt, at der mangler en central demokratisk instans, altså et samfund i samfundet. Så denne instans bliver overladt til den magtfulde elite. Og derfor eksisterer der heller ikke nogen overordnet social rationalitet, så derfor kan vi se eksempler på, at en pige kan være uvidende om, at hun måske skulle udvise mere pli og omhu i situationen med den hjemløse, og lade være med at nedgøre ham ved at tage en selfie sammen med ham. Godt. 4. sekvens, hvor den hjemløse tilbydes at få et varmt måltid mad og komme en tur til frisøren, kan tolkes som et bud, en mulighed for, hvor den magtfulde, ressourcestærke person bryder med den eksisterende forståelse af det hierarkisk opdelte samfund, og netop ikke bare tilbyder ham penge, men tilbyder ham en mulighed for at foretage sig et kvantespring ud fra det niveau, han befinder sig på bunden af samfundet. Så den 4. sekvens skulle gerne illustrere, at det ikke nødvendigvis er det at give penge,
som kan være allermest hjælpende for en person i denne her givende situation. Men det var afslutningen på dette seminar. Jeg siger tak for nu.